Hey venner, det regner. Det regner ret meget. Normalt ville jeg brokke mig meget, men det gør jeg ikke i dag. Og det er fordi, at det har været så varmt her på det seneste. Det er bare dejligt at få lidt regn. Så jeg går en tur ved søen. Som du kan se, jeg er i Valby. Det er her, jeg bor. Ja, og jeg nyder det. Jeg nyder det bare, fordi jeg har en regnjakke på. Så jeg bliver ikke våd. Nej, jeg bliver lidt våd. Men ikke rigtigt. Fordi den her, den er god. Så jeg håber, at I nyder regnen. Ved du hvad? Jeg gemmer mig under et træ. Det her, det er ikke de bedste sko at have på, når man går en tur i regnen. Men lige meget. Nå, der er nogen, der løber. Og han tænker nok, holy shit, jeg skal hjem med det samme. Jeg bliver helt våd. Huh? Hvad er det? Det ligner meget en kirkegård. Og det minder mig meget om Løvenes Konge. Her har vi en bænk. Jeg kalder den for bænken. Og det er fordi, at det var på denne bænk, at jeg fik mit første kys. Ja. Nej, det er faktisk løgn. Det skete slet ikke. Jeg går lidt mere. Hvis svane er det? Der er nogle svaner.